et af der skal jeg fortælle lidt om de forskellige organiske gødninger, som du kan finde på plantetøjet.dk. Først så vil jeg forklare lidt om de to overordnede gødningstyper, der findes. Der findes NPK eller kunstgødning. Kunstgødning det sikrer en hurtig frigivelse af næringsstoffer, og det er meget vel egnet til næringskrævende afgrøder som eksempelvis kål. Organisk gødning adskiller sig fra NPK-gødning i og med, at det sikrer en langsom frigivelse af næringsstoffer, hvilket ikke svider planternes rødder. Organisk gødning det består af kompost, eller det består af møg fra høns eller køer. Det kan også godt bestå af eksempelvis tang. Organisk gødning det sikrer en langsom frigivelse af næringsstofferne, samtidig med, at det øger det mikrobiologiske liv i jorden. Organisk gødning det fremmer planternes egen evne til at modstå angreb fra skadevoldere, som eksempelvis svampe og bladlus. Først så vil jeg fortælle lidt om nogle af de jordforbedringsmidler, vi har. Champost jordforbedring består af kompost. Det uddeles på den måde, at det ligger i et lag på 2-3 cm oven på jorden, gerne her i marts-april måned, før tingene begynder at spire. Så er der biouniversal havegødning. Biouniversal havegødning det er til hele haven, både krukkerne og bedene. Det er baseret på blandt andet tang og er meget høj på indhold af magnesium. Sidst men ikke mindst, så er der forsejligong gødning med mosfjerner. Det er nummer et til plænen, fordi at det gøder græsset holder væksten frodig samtidig med, at der er en smule jernvitriol i, hvilket gør, at der ikke kommer mos i plænen. Biostedse og grøn gødning er en gødning, der er specielt egnet til hækplanter og stedse grønne planter. Det sørger for, at dine planter holder sig flot sunde hele vinteren over. Plantebioaktivator er en speciel gødning i og med, at det blandes i jorden, når man planter eksempelvis hækplanter. Bioaktivator det virker ved, at det går ind og fremmer plantens egen naturlige evne til at optage næringsstoffer fra jorden. Så har jeg biorosengødning og biorododendrengødning. Begge dele egner sig super til brug i bede, hvor at planterne kan få en slidning, hvis der bruges for kraftig gødning. Især ved surbundsplanter er det vigtigt at tage hensyn til. Ja, så det var lidt gode råd omkring, hvad for en gødning du skal bruge i din have. Klik ind på plantetøjet.dk og se vores store sortiment.